Welcome. Hello. Good morning. Welcome to Experience Village Dar es Salaam. Jeg håber at få et indblik i, hvor vigtigt, at Nyhavn Rejsers bidrag er. Hvor stor en forskel det egentlig gør. Jeg tænker, at der er rigtig, rigtig stort behov for det, SOS-byerne gør, når vi hører, hvor mange gadebørn der er, hvor mange der bliver forladt af deres familier. På besøg i børnehaven i SOS-byen, og vi har gaver med, og det har været en kæmpe succes. Balloner og sæbebobler og kardoskoper. Jeg har den dybeste respekt for de der SOS-mødre. De viger hele deres liv. Det er en livslang kontrakt, de har. Og de går bare ind i rollen. Trygge børn og en kærlig mor. Ja, det må være alt, hvad man ønsker sig. Det, der gjorde størst indtryk ved at være til middag hos familien, det var at se, hvor hjemmevandt de var, at det faktisk lignede en helt almindelig familie. De hjælper hinanden, de bliver mere og mere trygge ved os, og ja, en rigtig god oplevelse. Welcome to Chanika. My name is Victor. Here in Chanika, we work with the families, which are poor and they are facing a number of difficulties. So we support them how to handle children, to support children to do business. Welcome. Kariboni. Kariboni. Jeg synes, det var en utrolig stærk kvinde, vi mødte, som har haft rigtig mange udfordringer i form af HIV-positiv. Det er en bedstemor, der passer 4 børnebørn nu, og faktisk er selvforsynende i at lave mad. Hun sælger ved vejkanten. Ikke nogen tvivl om, at de har et rigtig, rigtig hårdt liv. Det kunne man også godt se. Men alt i alt synes jeg faktisk, det var positivt. De er kærlige over for hinanden. De tager sig af hinanden. Og det synes jeg egentlig er så slående, når man ser den fattigdom, de egentlig lever i. This is Kimwani Primary School. It's one school in the community which we support. Many of our children in the program are studying here. Jeg kan ikke lade være med at tænke på alle de der snakker, vi har i Danmark om skolekoefficienter. De falder fuldstændig til jorden, når man kommer ind i en klasse med 300 elever. Så mange elever på så lidt plads i den der varme. Det må være svært at koncentrere sig og indtage noget som helst læring. Så det gør indtryk på mig, selvom de har det sådan. Så er glæde egentlig mit største indtryk af hele dagen. Når man er i børnebyen, så er det ligesom at være i en oase. Glade unger, legende unger og nogle voksne, der bare elsker dem. Så har det været en meget stor kontrast at se, hvor de kommer fra, eller kunne være kommet fra. Der handler det om at overleve. Jeg synes, det er fantastisk, at vi er med til at støtte de her projekter. Nu har jeg været nede og se med egne øjne, hvor meget vi egentlig gør, og hvor meget det hjælper med de donationer, vi giver. Så jeg synes, det er rigtig fantastisk.